Vindstød på omkring 17 meter i sekundet fik i dag færgen Columbus til at indstille sejladsen mellem Kulhuse og Sølager. På skilten helt nede ved Jægerspris og i trafikmeldinger i regionalradioen blev færgefartens kunder orienteret om aflysningen. Alligevel mødte Hornsherred Avis ved middagstid flere bilister på havnen i Kulhuse, der ikke vidste, at sejladsen var indstillet.